Morten, del med dig, læs på, mand. Jamen altså, tror du, du kunne prøve at gøre det på en anden måde, så du ikke brugte ryggen, men brugte din kropsvægt i stedet for? Ja. Jeg kan ikke få nogle vogne med Formel 1-motor og fjernstyring. Det var måske smartere. Jamen, så må du jo i gang med at opfinde sådan en, men altså... Nu og lige her. Hvordan kunne du så gøre det smartere? Jamen, jeg kan ikke gøre noget smart med sådan en gammel vogn her. Sådan, Mikkel. Sikker på, at det også er godt for din biceps, det der? Ja, nu skal jeg ikke alt for store muskler, vel? Altså, bare lige en markering. Ikke alt det med steroider og alt det pis der.